Mums Netværk. Vi henter varer i 4 butikker, Rema, Netto. Vi har nogen, der kører og henter varerne, og sorterer vi det. Så kommer der brugere ind, som køber et net til en 20'er, giver de 10 kroner for at fylde nettet. For eksempel store blomkål eller gulerødder og alt det brød, som de nærmest. Vi vil frygtelig gerne have et nyt gulv. Der er ikke isolering i gulvet, og der er så koldt om vinteren. Og vi har jo åbent mandag til lørdag, og vi har fået en gas fra vores nabo, som vi så kan tænde vores gasovn, og alligevel så er der så fodkoldt her. Så folk har uldsopper. Det slår revner, og det er jo en gammel akvariebutik, så der er slet ikke isoleret. Der er lidt cement på gulvet, og så er der ikke gjort noget. Vi har malet gulvet, men alligevel så revner det. Selvom vi vasker det, så ser det beskidt ud dagen efter. Vi lægger et rigtig stort stykke arbejde i det hver eneste dag.